skal lige have en pause. Ja. Hvad skal der også? Hvad skal du lave i dag? Ikke noget særligt. Jeg skal tømme opvaskemaskinen. Det har jeg lovet Susse. Og så skal vi da have noget frokost på den tidspunkt. Er det Harald, ham derude på den traktor der? Ja. Jeg har set hans søn spille. Han spiller godt. Er det godt, Susse? Ja. Hej. Er det okay, hvis jeg sætter lidt vand over til noget kaffe? Ja. Det er derude. Ja. Kom og se. Det er sgu ellers dejligt sted, det her. Se, hvor glad hun er. Ja. Ja, hun ser sgu glad ud. Det er selvfølgelig også nyt for hende, men altså. Ja. Jeg glæder mig til at lære at køre den skide traktor. Harald, han siger, at jeg hurtigt kan lære det. Jeg har talent til. Så kan vi to køre derude frem. Og så tale om alle de store ting, ikke? Jo. Jo, det bliver sgu fedt. Ja. Ved du hvad? Nej. Johnny, han kom ned forleden nede på båden, mens jeg var ved at pakke. Ja. Han var fuldstændig ødelagt. Han var selvfølgelig skidefuld, men alligevel ikke. Han ville fandme have, at jeg skulle begynde at køre igen. Han begyndte at gå og græde og alt muligt. Ja. Hvad skete der så? Der er ikke noget. Ja, jeg trøstede ham så godt jeg kunne, og så lagde jeg ham i seng. Hvad fanden skulle jeg gøre? Nej. Det er sikkert heller ikke været der skulle se dig igen. Alle de minder. Du ved. Men savner du nogensinde at skulle køre igen? Der er mange ting, jeg savner, Frank. Men jeg ved, det her det er det rigtige. Det er det rigtige for mig.